Noget af det, de fleste kigger efter, når de vælger bil, er hvor langt den kører på literen. For elbiler kan man ikke bruge den samme skala. Her kan vi i stedet se, hvor meget energi bilen skal bruge på at køre en kilometer. Måleenheden hedder watt-timer per kilometer. Lad os tage Hyundai Kona som eksempel. Den bruger mellem 157 og 160 watt-timer per kilometer, alt efter batteripakken. Hyundai Kona findes også i både en benzin- og dieseludgave. De kører begge lige omkring 20 km på literen. 1 liter benzin har et energiindhold, der svarer til ca. 9.000 watt-timer. Energiindholdet i 1 liter diesel er lidt højere, ca. 10.000 watt-timer. For at finde diesel- og benzin-Konas energiforbrug per kilometer skal vi altså dividere energiindholdet i diesel og benzin med 20. Det svarer til et energiforbrug på ca. 450 watt-timer per kilometer i benzinbilen og 500 watt-timer i dieseludgaven. Altså ca. 3 gange så meget som elbilen, som ellers er helt magen til. Energiforbrug og økonomi hænger sammen, og når vi kender det reelle forbrug, kan vi også regne ud, hvad det koster at køre i en elbil i forhold til benzin- og dieselbiler. Vel at mærke, når vi kun ser på de rene udgifter til brændstof. Hvis vi holder forskellige abonnementsordninger, tilskud osv. ud af billedet, koster en helt almindelig kilowatt-time, altså 1000 watt-timer, ca. 2,5 kroner, når den kommer ud af stikkontakten. Det vil sige, at 1 watt-time koster 0,25 øre. Altså koster det for 40 øre strøm at køre 1 km i den elektriske Hyundai Kona, der bruger 160 watt-timer per kilometer, hvis du vel at mærke lader den op derhjemme. 1 liter benzin koster ca. 11 kroner, når den kommer ud af slangen på tanken. Hvis bilen kører 20 km på literen, koster det altså 55 øre at køre hver kilometer. Diesel har vi sat til 9 kroner literen, hvilket giver en kilometerpris på 45 øre. 10 øre billigere end benzin, men 5 øre dyrere end el, som du tager ud af din egen stikkontakt. Tak fordi du så med. Vi håber, du bliver klogere. Tryk på abonner-knappen for at blive opdateret med de nyeste videoer om elbiler, forskning og grøn transport fra Drive Green TV.